Jeg har altid været stolt af at være pædagog. Og når man kommer ind til sådan en pædagogisk dag som denne her, og hører om nogle historier, om hverdagen, hvordan det fungerer, det synes jeg er rigtig spændende. Det er sommer, og solen den skinner, og jeg cykler hjem, og jeg er helt igennem glad, for jeg har fået et arbejde. Jeg er en af de få nyuddannede, der er så heldig at kunne sætte sin underskrift på en ansættelseskontrakt. Det er ikke nemt at være nyuddannet, og jeg har ikke altid vidst, at jeg gerne vil være pædagog. Det er noget, jeg har fundet ud af, at jeg brænder for. Så har jeg kæmpet for en god uddannelse, og jeg har knoklet for at blive en rigtig god pædagog. Men efter 6 måneder på mit nye arbejde, så bliver jeg nødt til at give op. Jeg kan ikke slås mere. Det er simpelthen for hårdt. Der er alt for mange gange, hvor jeg er alene med 7 børn, 7 små børn på stuen. Dagene handler om at få hverdagen til at hænge sammen, og pædagogikken den er for gammel. Regelmæssighed, renlighed og ro. det er ikke gældende principper, som vi kan arbejde med i den nuværende pædagogik. Jeg gav op, og det gjorde ondt. Det gjorde ondt, at jeg ikke kunne ændre på tingene. Og det gjorde ondt, at jeg ikke havde redskaberne til at skabe en hverdag sammen med de dejlige børn, som jeg kunne være en del af. Jamen spørgsmålet er, hvordan kan jeg som pædagog løfte de opgaver, som jeg er sat til at løfte i min hverdag, når det ikke er nok til egentlig bare at dække de mest basale behov omkring børnene? Hvordan kan vi forsvare, når vi snakker det gode liv på specialområdet, at vores udviklingshemmede de bliver tvunget til at komme i seng klokken 9:30 om aftenen og komme, stå op klokken 10 om morgenen, fordi der ikke er ressourcer til at nå det hele på den rigtige tid? Vuggestuer startede i Danmark, så var jeg bare så frustreret og vred, og jeg var faktisk også ked af det over, at nu skulle vi til at have endnu en debat, hvor pædagoger bare men så har vi fået lov at danne, altså, og vi har fået lov at blande os, vi har fået rigtig meget taletid, og nu føler jeg faktisk, at vi har fået vendt diskussionen til at snakke det positive om pædagoger, alt det gode vi gør, og det synes jeg bare er en rigtig, rigtig, rigtig fed oplevelse. Det er fantastisk. Jeg vil gerne prøve at være en ligeværdig voksen over for de børn, jeg har sammen med. Godt nok er jeg fysisk overlegen, men ikke når jeg spiller bordtennis med Kasper. Der skal jeg give alt, hvad jeg har i mig for at vinde. De her kampe eller de her lege, vi har, dem har vi mange af. Og så kan I måske også spørge, er det vigtigt som pædagog at tæske børnene eller slå dem i spil osv. Og ja, det mener jeg faktisk. Jeg mener, at det er vigtigt, at vi giver dem nogle udfordringer, så de kan udvikle sig. De skal have lov til at finde ud af, både også, hvordan det er at vinde og hvordan det er at tabe. Fordi det er ikke noget, de er vant til med derhjemme med mor og far. Hvis mor og far gider at lege med dem eller spille med dem, og hvis de endelig spiller, så er de vant til, at de altid vinder. Men det gør de bare ikke over mig. Ikke altid. Men det, jeg synes, at jeg tager med mig, det er blandt andet, at der stadigvæk er masser af steder, hvor de er anerkendende i deres arbejde. Altså anerkender børnene, både de små vuggestuebørn og de større børn. Og den der nærhed, fordi at anerkendelse og nærhed, det er det vigtigste for børnene. Jeg tror, at det vi ser i dag, det er en heldig dobbelthed af, at på den ene side er pædagoger vældig optaget af relationen, altså forholdet mellem barn og voksen, det anerkendende forhold, omsorgen, tætheden og nærheden. Det er noget af børnehaven og vuggestuens tradition,
Og det er kæmpe vigtigt. Det heldige er, at vi nu i dag er pædagoger i dag også siger, at man er ikke bare sammen, man er også sammen om noget, der er altså et indhold. Og den der indholdsdiskussion reflekterer over, hvad er det for udfordringer, hvad er det for oplevelser, hvad er det for kundskaber og færdigheder, som vi vil bidrage til, at børnene skaffer sig. Det er der blevet tænkt meget mere i. Jeg tror, at forudsætningerne for at drive god pædagogik, det er, at der er en god normering, og at ressourcerne er til stede. Det er simpelthen grundforudsætningen for, at vores dygtige pædagoger kan bruge alt det, de har lært, og bruge alt det, de kan.